Tit og ofte fortæller folk jo ikke direkte, hvad deres problemer er. Men når man så kigger på dem, hvad de foretager sig, når de ikke er på, altså når man ikke taler med dem og ikke spørger til deres problemer, så kommer de til i deres samvær at vise, hvad det er for nogle udfordringer, de har. Osh, jeg er ved at være sulten nu, mand. Prøv at se her, hvis du laver det her, ligger det her over i en bunke. Det ser ud som om, det kører meget opdelt. Ja, det er sådan en traditionel arbejdsfordeling, ikke? Lillemor er i køkkenet, og far han har det sjovt i stuen. Ja. Skal vi have racerbane i hele stuen? Ja, fordi vi laver kun... vi laver ikke med loop og sådan noget der, så det bliver sådan, at vi bare lige kan rykke den væk, hvis der er den her irriterende. Jeg tror, den skulle stå ind i lejeværelse. Nej, det var det, vi snakker om. Hvis der er, at vi sidder og spiller computer derinde, for eksempel, så står der sådan en racerbane, jogger i jo. Ja. Prøv at sige et eller andet, som hun ikke helt kan sætte ord på. Ikke? Mm. Jeg tror ikke på, at det generer hende så meget med den der racerbane, når der kommer et stykke. Så tror jeg, hun vil gøre mere ud af det. Ikke? Mm. Jeg tror, det handler om noget andet. Ja, de taler ikke til hinanden. De taler begge to ud af rummet. Ja. Det kan man se på den måde, de står og sidder. Ikke? Og nu tror jeg faktisk... Åh, næsten... far, den er stor! Ja, det er ikke sejt! Prøv at se. Og Hjalte er på vej til at vinde. Han kører sindssygt godt. Og det var 6 runder, og Emil er slet ikke bagmed. Så er du ved at hente ham. Kom så, Hjalte. Ja, Hjalte! Lillebror der er jo helt vild med den der racerbane, far har lavet, ikke? Ja. Nej, den er stor, far. Det er også sådan, at far får al anerkendelsen og kontakten med børnene og kærligheden på den måde. Og hun bliver taget lidt for givet, ikke? Mm.